Velkommen her til kampen i dag mellem Finland og Sverige til de nordiske mesterskaber i amerikansk fodbold U19. Dagens kamp, som sagt, er mellem Finland og Sverige på stadionet i Helsingør. Dommerne her har vi lignet op her. Et Schumanns crew. Her, det er anført af Frank, den legendariske dommer fra Danmark, Frank Rasmussen. Vi har Vincent Nurkov som umpire. Linesman Rudio Ferranda. Lineman Tommy Lindrus, Fieldjot, Raki, Jan Huber, Sidejot, Simon Hagen og som backjot, Pasi Roimendler. Vi stiller lige kameraet over mod det svenskerne, som skal til at løbe på banen. Det er Finland, der er på hjemmebane i dag. Og vi skal se, om svenskerne de kan fortsætte den stime, de havde gang i tirsdags, hvor de mødte Danmark her på banen. Og man kan godt sige på godt dansk, at de viste, hvor skabet skulle stå. Det blev en sejr på 50-0, så lad os se, om svenskerne kan fortsætte den gode stime, eller finnerne bremser dem op og viser, hvor skabet skal stå på finsk. Vi sidder her og er ved at gå klar til, at der bliver løbet på banen. Vi viser lige her, starter med at vise den svenske lineup her. Vi har offense anført af Johan Hallgren, receiver og på den ene side Theodor, på den anden side Alex. Så har vi deres running back, Oliver Lundberg, som viste en rigtig god figur i tirsdags. Så har vi den rigtig, rigtig gode O-line med Ludvig Hagen i midten. Så har vi Alex på left guard, Oliver Heimer på right guard, Rasmus Sandberg på right tackle og Alexander Pikkeli på left tackle. På den anden side, når de kører spread, så har vi Oliver og Artvid på den anden side som right receiver. Defense, der har vi en del DB's, Sixten, Roy, Kevin Eriksson, som startede kampen ud i... Nej, det var Roy, der startede kampen ud i tirsdags med at lave et pick 6 til huset. Ellers så fik han lukket meget godt ud på højsiden. Så har vi også Kevin, som også vist en rigtig god takter med at få lukket danskerne ned. Så vores forventninger til de to DB's i dag er også ret høje. Så har vi Oscar Andersson på den anden side. Så har vi linebacker-crewet, for det andet er Walter Lundstrøm og Niels Brock på left side. Og så har vi Cesar Winstrøm på right side. Så har vi, hvis de kører dime package, så har vi, ser vi Niels Brug ind, og så har de en D-line, som viste i tirsdags, som var rigtig, rigtig giftigt. Den danske O-line havde virkelig svært ved at holde dem. Ført an er Adam og Linus i midten, og Ludvig og Thomas Collins på henholdsvis left og right tackle. Her har vi Finlands lineup. Det
bliver meget spændt på at se i dag. Vi er ikke, det er som sagt finalens første kamp til det her nordiske mesterskab i U19 fodbold her i Helsingør. Og der er vi ført an af quarterbacken Jari Simo Loma. I må beklage mit finske, det er ikke lige så godt øget ind. Nico Bravura som running back og O-line. Det stående af Alex Nade, Levi Amruni, Nuti Pavola, centeren Akusi Sarin, Elemiri, Sastamu Ein, tror jeg. Beklager endnu en gang. Fire wide receiver, Lucas Irula, som også er deres returner både på kick og punt. Gustav Wallenstein, Satun Wakami og til sidst Lukas Saukasa. Det er deres fire receivers. Hvor er I til? Altså på defense side, der har vi fem DB's med en full line package. Kosti Hotti, Jako Junki, Tommy Nudlund, Josef. Hello and welcome to Helsingør Stadion. Vi er ved at tage godt af her. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger, men stadionspeakerne er også ved at gøre klar til at føre svenskerne på banen til kampstart her. Inden længe vi også skulle... Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger. Og vi er ved at gøre klar til, at svenskerne skal løbe på banen inden for meget få sekunder. Vi får lige en gentagelse af dommerne fra stadionspeakeren her. Vi gør klar her til, at svenskerne skal til at løbe på banen. Anført af deres quarterback, Johan Hallgren. Og der kommer svenskerne på banen. Som traditionelt klædt i gul og blåt. Legendariske farver. Vi håber, at i dag de vil stille sig på den rigtige side af bolden. Da der var lidt forvirring i sidste uge. Eller i sidste kamp i tirsdags. Jeg ser, om Sebastian Birkenfeldt, han har kunnet motivere spillerne til at føre dem til sejr i dag. Det bliver spændende at se, det unge head coach. Og godt at se, at svenskerne stiller sig på den rigtige side af bolden. Der var lige ophold i musikken der, så skal vi til at gøre klar til, at Finland på banen. Som fremstår som hjemmeholdet i dag, selvom det er Helsingør. Og holdene har selv valgt indløbningsmusikken. Finderne er i dag ikke klædt i mørke. Lilla, skråstrej blot, beklager mit farvesyn og hvid hjelm. Vi er ved at gå klar til nationalsangen, og vi starter med udholdets, svenskernes, du gamle, du frier. Is. Håber, jeg skulle meget gerne komme på lige. Du gamle, du frie hedder den svenske nationalsang, hvis man skulle være i tvivl. Du frier.
Og vi gør klar til den finske nationalsang, som hedder, forstår du ret, Mamu Me. Så fik vi nationalsangene fra begge hold, og vi er ved at gøre klar her til de store opgaver. Vi er virkelig spændt her på kommentatorboksen for at se, om svenskerne kan fortsætte stimen fra i lørdag, eller fra i tirsdag, sådan skyld. Og finnerne kan bakke noget op mod det meget, meget stærke svenske hold. Vi har specielt rigtig store forventninger til Johan, nummer 1 fra Sverige, som virkelig er en god figur, og nummer 32 fra Sverige, deres running back, nummer 32, som sagt, Oliver Lundberg, der virkelig viste en rigtig god figur, og viste vejen til sejren mod danskerne i tirsdags. Og her gør vi klar til, at kaptajnen skal mødes på banen til coin toss. Vi er godt klar til, at vi fører den af de respektive dommer fra hver sidelinje. Og her bliver det ført ind af dommerne for deres respektive sidelinje. Finland møder op med 4 kaptajner, og svenskerne nøjes med 3. Jeg ser her, der det er som sagt, svenskerne skal vælge head og tails, da de er udholdet. Lad os se her. Først viser Frank Rasmussen, hvad er head og hvad er tail. Svenskerne, de... Det ligner, at svenskerne vandt coin toss. Spændende at se, hvad de vælger. Sidste tirsdag, eller tirsdag valgte de at deføre. Det gør de også i dag, så de starter i forsvar. Det har det historisk vist sig været en rigtig god beslutning. Så vi ser om nummer 8, Roy Nittencott, han kan lave en deception til huset igen. Det plejer at være meget godt. Så vi vil være klar her til at kunne sparke den her fantastiske kamp i gang. Og det er som sagt finnerne, der starter med at sparke. Og rettelse, det er svenskerne, der starter med at sparke. Så jeg håber, det er lige nummer 5 igen at sparke deres kicker, som virkelig har vist sig med et eminent ben. Han kan virkelig sparke, som en hesten sparker. Og han har modvind i dag til at starte med. Men det plejer ikke at være noget problem for ham. Han skal nok sparke den i endzone, så lad os se, hvordan returnersne line up. Ja, de er også pakket godt ned på 8-yard-linjen. De har set video fra i tirsdags, så det er så godt, at der er power i det ben. Og vi vil gå klar her. Vincent umpiren i dagens kamp her. Står klar med bolden og line up. Der er kampen sat i gang. Det virker til, at der er tænding her på. Det er spændende at se, hvad finnerne kan stille op. Se her. Og der går sparket, og det er et langt spark. Den går ned på... farligt! Han bliver muffet. Men alligevel, nummer 70, han forløber godt op. 10 yards.
Men nummer 73 fra Finland, det er... Ham har jeg ikke lige på her. Ham har jeg ikke lige på det her, som lige fik fat i en ankel. Det er svært. Nej. Så vi kan fatte den. Nå, men lad os se her, hvad finderne kom ud med. Deres første angrebsserie ligner noget pistol formation, det vil sige, at en shotgun formation, hvor running backen står bag ved quarterbacken. Fire receiver ude. Motion her. 86 motion. Line up to tight end. Her, løbespil. Zone right. Spænder ud fri. Et godt spil til at starte med 15-16 yards til at starte med, og en first down, ingen flag på spillet. Det er svenskerne ikke vant til. Godt spil her for finnernes første play. Lad os se her igen. Pistols formation, spread, fire receiver ude. Receiver i motion. Her. Kastespil ligner det. Yes. Der var han. Nummer 8. Roy Niederkott, han er sindssygt dygtig. Og er simpelthen så ærgerligt, at han ikke får den der, så han ikke kunne gøre kunsten efter fra tirsdags. Godt læst hele vejen. Desværre var den lige kastet lidt for kort, så han ikke kunne lave en interception. Det altså var godt. Og lige følge sin streak. 18 og 10 her fra Finland på 25-yard-linjen. Motion man igen. Så bliver løbespillet op i midten igen. Pistol formation. Trips right side. Ej, prøv at løbe udsiden. Nummer 30. Der bliver trucket. Stærkt. Der ligger et flag på spillet. Lad os lige se en gang her. Vi må godt forestille os, det bliver noget holding af Mars. Ja, vi kan lige prøve at se, om vi kan fange det her på billederne, inden der bliver kaldt ned. Ja, holding. Men den er kaldt efter der er first down, så det bliver udmålt fra 40-linjen. Så derfor kommer finderne ned på 10'eren, men de får nye 10 sæt, eller rettelse nye 4 sæt af 10 yards. Så vi skal lige have kæden på modsat side til lige at rykke med. Okay, spændende. Ja, spændende kald. Ja, det er 2-6, så. Nå, okay. Der tog jeg fejl. Det kan ske. Det ligner, at kaldet var kaldt efter der var first down. Lad os se her. Motion igen. Pistol formation. Det er nok et kast. Nej, går ind til line-up for tight end. Løb. Den her gang kommer den meget, meget farlige D-line fra svenskerne igennem. Anleder nummer 95 fra Sverige. Linus Lindberg, der fik brudt linjen lynhurtigt. Får lige spillet her igen. Holder øje med nummer 95. Op i toppen af spillet. Der får brudt sin slåsning direkte mand. Der. Bum. Fik spillet med det samme. Eliminent D-line spillet. Jeg kan vælge. Har her en 3. og 10. Tackle for loss. Trips right side. Det er kassespil. Lad os se her, hvad finderne kommer ud med. Ind over midten. Incomplete. Godt linebackerspil af nummer 46. Cesar Vines. Virkelig fik lukket ned for det der kassespil ind over midten. 4 og 10 her. Lad os se, om finderne er modige at gå på den. Eller de vælger at sparke den. Umiddelbart ligner det her, at de skifter deres quarterback ud og gør klar til at sparke. Se en gang her. Svenskerne har sat deres returner godt ned på 30'eren. Der bliver den sparket ikke, og det er kort. Den røg ud over sidelinjen. Den røg max 25 yards. Sindssygt god udgangsposition for Johan Hallengren og hans svenske offense. Lad os se. På 40'eren. Au. Det var en dyr en. Og special teams at levere den. Lad os se, hvad Johan han kan komme op med her i dag. Om han... Ja, selvfølgelig lader han op i gun formation. Det vil vise sig med stor succes mod danskerne. Så selvfølgelig skal han også prøve det mod finnerne. Vi har her spread out fire receiver. Der giver han til Lundberg. Reed spil igen. Sindssygt godt. Juket.
Han er dygtig, Oliver Lundberg, deres running back. Rigtig, rigtig god, solid halfback der, der både cutter den første og den anden. Tror vi lige kan... Kan vi nu få den igen? Ja, vi får den lige her igen. Den skal... kigger lige her. Det er et respil. Vælger at give til running back første spil, anden D-line. Der, og først på fjerde spiller, han bliver taklet. Der er flag på det nuværende spil, det ligner umiddelbart. Det er left game, eller hvad? Forstart. 5 yards tilbage til svenskerne. Den første er 15 her. Det plejer ikke at genere svenskerne, de plejer at have mange yards i hvert spil. Der starter vi uret. Det var en halvgren. Shotgun formation, som vi kender ham bedst. Reach-spil, trækker han tilbage. Kastespil, kaster den. Hvad har vi der? Money! Theodor Ørstram griber den der på en postrute ind over midten. Imponerende eksekveret af Johan til Theodor. Lad os lige få den her igen på... Kommer den her? Skal den meget gerne komme? Der! Holder i toppen af billedet deres øverste receiver. Løber lige ned og brækker den ind over venstre. Der! Den ligger kun der, hvor Theodor kan gribe den. Så godt kaster Johan. Jeg håber ikke, at jeres lyd bliver forringet for meget, men lige nu blev vi lige ramt af skybrud eller havlbrud, tror jeg, umiddelbart i Helsingør. Så det krasser det på forbindelsen. Det var roligt. Det er ikke jeres tv. Og samtidig vil jeg lige melde, at det sparket fra nummer 51 for svenskerne var no good. Så 6-0 her i første kvartal i kampen mellem Sverige og Finland. Vi beklager, hvis lyden krasser for meget, men som sagt, så er det et lille havlvejr. Det påvirker ikke lyden. Det var dejligt. Det var vi glade for. Bare sikre, at oplevelsen ikke blev ødelagt. Så kender vi nærmest svenskerne igen. Deres favoritposition, kickoff, der er de øvet en del i tirsdags. Og det ligner umiddelbart også, at de skal tage at øve det i dag. Der skulle ikke bruges meget mere end 2 minutter og 15 sekunder, så fik de scoret. Og vi er ved at gøre klar. Dommerne viser klartegn hele vejen ned. Og den dygtige kicker Rasmus Frick skal sparke. Lad os se, hvor han sætter den hen. Den her gang har returnerne virkelig vist, at de har stor respekt. De liner op på goal line, faktisk. Det vil sige, at de liner op 65 yards op. Det er... Og han er medvind nu. Vinden er lige vendt her. Og den ender i endzone, den der. Nej, det gør den ikke. Den er kort. Der, den er ind. Den løber ud. Lad os se her. Stærkt, yes! Ja! Yeah! Sådan, vi ved! Stærk return af nummer 80, tror jeg det umiddelbart, det ligner. Lukas Eurola, deres punter, punt returner og kick returner. Her, der får han, lad os sætte op. Det er blocks, der får duket 1, 2, misser en tackling, får løbet på ydersiden. Det er helt rigtige valg, at han laver Lukas. Og så løber hele vejen ned, og det sidste øjeblik er det, jeg tror faktisk det er punt. Kickeren selv er kommet ned fra tacklingen. Så det var nødventilen, der lige fik den lavet i sidste øjeblik. Ellers skulle det se meget, meget farligt ud for svenskerne. Igen pistol formation, det vil sige, som sagt, running backen står i bag quarterbacken i gun formation. Sender nummer 86 i motion som tight end. Det bliver kastespil her, ud i flatten. 87 skriver den, han får yards på den der. Det ligner en first down, ja, umiddelbart. Ja, first down. Finderne har vist sig farlige på første spil. Det er ligesom en copycat af hvad der skete på deres første drive. Det var også over 10 yards. Det er så bare på løbespil. Nu er det også lige til kasten. Se her. Her. Pistol formation. Kastespil igen. En keep. Kaster den. Godt sluppet. Sidste øjeblik for Jerry lige pludselig sluppet til nummer 86. Gustav Wallenstein, som får grebet den her til på en anden og to. Får den lige her igen. Holder med midten. Hans planter her. Lige i zonen. Der. Perfekt. Sætter nummer 7. Sixtin Motiva. Han var der som en
flue om en lort, hvis man siger det. Han var tæt på, rigtig, rigtig tæt på. Så var han der, var der stadig yards på den der. Altså her, løbespil. Godt D-line spil igen. Svenskerne har altså en eminent D-line. Den her gang var Thomas Collins, der kommer fra Butchin direkte mand, og kommer ind og får lavet en tackle for loss. Så finderne kommer ned på, får den lige her igen. Her holder i bunden af skærmen. Der. Stærkt spil. Der lige er en timeout her. Vi har en tredje og 6, umiddelbart. Er det timeout? Ja, der er med altid, eller endnu Der er skadespiller nummer 72, har lige været ned for Finland. Livi Aroni, tror jeg skal udtales. Der lige har haft hjemmerne af, så lige bliver skiftet ud. Så er vi klar igen her. 3. og 6. Løbespil på ydersiden. Godt trucket. Godt kæmpet, nummer 30 for Finland, Nico Barrow. Der får kæmpet finderne til en ny first down. Eliminant. Får den lige her igen. Holder med running backen, der står bag quarterback. Der får han bolden. Løber på ydersiden. Der. Og der bliver han først taklet. Og til, selvom der er kontakt allerede faktisk 2 yards før, så får han kæmpet sig henover til en first down. Godt spil, Nicky. Eller Nico. Undskyld, Nico. Pistol formation det, i trips right side her. Løber igen. Konservativt valg af den finske. Svenskerne har vist, at nu har de fået lukket det hul fra før. Så ligner en tackle for, ikke for Lovs, det er bare, ja, ingenting, ikke? No yards på det play der. Så 2. og 10. Ligner, eller når finderne er ret glade for pistol formation. Det er både positiv og eller på pros and cons for. Der er langt fra running back at løbe, men hvis du har en god running back, der først skal gå op i fart, så er vi taklet, som det ligner Nico, han er. Så. Og vi har også fået solskin nu. Her i solskinsbyen Helsingør, har vi lige kaldt den. Så er der lige F-game, det vi ser her. Det vil sige, at offense har været for lang tid om at line up, så får man en straf på 5 yards, hvor man rykker 5 yards tilbage. Der var en 2. og 15 nu. Ja. Men som sagt, med pistol formations, det er ofte noget, man bruger, hvis man har en running back, som først bliver fejlet og kommer op i fart. Og det er running backen, han får lidt længere tilløb, men når han så først er i fart, så kan han være svær at tackle. Og det har Nico Barrow vist, han er. Når han først er i fart, så er han meget, meget svær at stoppe, men stopper du ham, inden han kommer i fart, så er han nem at nedlægge. Det er så ulempen med at have det her pistol formation. Lige med her. Med et kassespil. Vi får et start, umiddelbart. Lad os se i gang. Det ligner det højst sandsynligt på baggrund af, at spillet bliver fløjtet af. Confirmed der. Så yderligere 5 yards. Finderne kommer tilbage. De gør det meget svært for sig selv. Så er vi helt nede på en 2. og 20. Au. Svært down at konvertere. Lurer mig, om de kører samme spil igen. Nummer 86 motion ind og bliver til en tight end. Nej, nyt spil her. Ja. Det er et draw-spil, hvor er det godt, rigtig godt. Der viser effektiviteten bag en god pistol-formation. God all-line, der holder, og så draw-spil, og det vil sige, at man ligner over for defense, at man vil kaste den, men så løber man i stedet for. Se her, all-line går tilbage, der får Nico. Løber den op igennem midten, juker. Der, så det er selvom all-line nummer 86 fra Sverige, Niels Brock, han kommer flyvende. Så er det første, han går i benene på, man får om. Så vi har en så det resulterer i nu en 3. og 6, tror jeg. 3. og 6. Her. Pistol formation. Domper af. Halfback screen inside, og vi har en stor first down. Fræk spiller finderne lige hive ud på banen her. Vi tager den lige. Kan vi tage den igen? Får den her. Så er det en halfback screen på inside halfback screen, hvor de lader folk gå igennem. Domper den af til ham. Bum. Nej, det er det ikke engang. Det er bare et... det var det sgu ikke engang. Det var bare et helt almindeligt kast ud i flatten. Det ligner umiddelbart, at finderne gør klar til at lave en screen, altså en skærm, for så at Nico han kunne få den kastet til sig, mens han var i fart, og så løbe afsted. Men det var et delay. Passplay, hvor han først går op og blokerer, og så releaser ud. Ja,
Passprotector ned i hjørnet. Hvad har vi der? Det var ærgerligt. Det var ærgerligt nummer 80, Lukas Irola. Han ikke kunne gribe den der. Får den lige her igen. Hold i bunden af spillet der. Lukas forsender for billedet. Der kommer han ind i billedet igen. Der! Kan ikke kæmpe sig tilbage. Godt dibe spillet af nummer 12 fra Sverige, Kevin Eriksson. Som har virkelig vist sig at være en rigtig, rigtig god D-back. Altså defensive back. Pisset formation her. 2. og 10 på Sveriges 25. linje. Det er sjældent. Ej, hvor er han god. Nej, hvor er han god. Nico Barrow. Han får kæmpe sig til cirka 6 yards på det spil der. Svenskerne har en del problemer med at få stoppet Nico. De ved ikke rigtig, hvilken defense park de sender ind for at få lukket ham. Der er været skiftet lidt ud af ind her fra den svenske sidelinje og justeret, men der er ikke rigtig noget, der kan stoppe ham indtil videre. Lad os se her. Nej, hvor er det synd. Nico lever ude i flatten, gående mod... Og så trækker op af, og så man kunne få nogle flere yards, men svenskernes nummer 9, nej, hvem er det, der var derude? Det er nummer 59, Steeline. Prøv lige at se den her igen. Følg med, nummer 30 der, løber der. Han beder om den, han får den, men han kan desværre ikke holde hænderne på den. Ærgerligt. 4 og... Ja, 6 her. 4 og de vælger at gå på den, det vil sige, at de vælger at... Prøv at se, om de kan konvertere den her 4. down til en ny serie, i stedet for at sparke den, som ellers vil give 3 point. Der. Og sack af nummer 95 fra Sverige. Den gode Linus Lindberg, der virkelig viser sig at være en eliminant D-line. Rigtig godt spil. Får den lige her igen her. Det kan godt kræve et ekstra kick her. Og løg med nummer 95 i toppen af spillet, tror jeg han er. Eller en bunden. Han er i toppen billedet. Der kommer løvende ind. Og får fat i anklet der. Så er der ikke noget at gøre. Så vælter korthuset. Trader on downs, og vi har en første af 10 her på svenskernes, ja hvad det er, 27. linje. Der, endnu gang respil. Rigtig godt, at Johan der lige får givet den væk til nummer 32, Oliver Lundberg, som får kæmpet sig frem til 4 yards, så en 2. og 6. Svenskerne har virkelig stor succes med det her respil, hvor at Johan han enten kan vælge at give den til Oliver, altså running back nummer 32, eller tage den selv og løbe på ydersiden. Svenskerne leger med trips i wide side. Nu var deres favorit kasteformation. Gen reach spil, løber på ydersiden. 32. Oliver Lundberg får kæmpet sig til en ny first down. Det er ikke kun finnerne, der kan vise sig at løbe på svenskerne. Svenskerne kan også løbe på finnerne. Det er dejligt at se, at bolden er, at der er modstand den ene og den anden vej. Lad os se her. Hvad er svenskerne med op? Trips right? Nej. To receiver og en tight end. Nej, to receiver og to running backs, så nu har de en lead blocker på. To løbeformation. Der, pistol formation. Og så Johan, så viser han hans eksklusivitet. Sådan. Svenske line up i pistol formation, så er man ekstra running back for at lave, for at vise en tung løbeformation. Men her, der vælger de så at beholde Johan. Johan vælger at beholde bolden, så han får to lead blockers der, snyder dem på venstre, laver et fake til venstre, og så løber selv til højre. Og for på bedste akrobat vis, for kæmper sig til, ikke en first down, men til i hvert fald 9 yards, så vi har en anden og en her. Og samme løbeformation igen. Så dog, så rykker de running backen op ved siden af, så vi har double running back i gun formation her. Kaster den. Ej, var det godt lagt, Johan. Det var meget sikkert. Nummer 81, så sagde Oliver Landglas forgrede den der til en ny first down. Luca, eller Johan, kan ikke bare løbe, han kan også kaste. Han har et eliminant overblik. Vi får den lige her igen. Hold øje med nummer 81. Her i bunden af spillet. Får den her. Godt spillet svenskerne her. En første af 10 på svenske. Der er timeout lige nu umiddelbart for Finland. Finland har brugt deres første af 3 timeouts. Med 30 sekunder tilbage af første quarter. Vi tager lige touchdownet her igen. For tidligere fra svenskerne.
til at holde op i toppen af billedet her. Receiveren, der er længst væk fra kameraet, for kæmper sig og løbet forbi sin direkte mand og får løbet ned. Tidligere havde han nok sagt, at det var en postrute, men det var det ikke engang. Det var bare en fade. Det var bare at sige, lige direkte ned gennem banen. Umiddelbart lignede det herfra, det var en post. Det vil sige 10-12 yards op, og så knækte den ca. 45 grader ind mod midten, gående mod post. Og det vil sige, den goalpost, som så man skal sparke den ind over, det er derfor, man kalder den en postrute. Men det var det ikke engang. Det var en seam. Det var bare lige direkte ned gennem midten, og så slog han bare sin direkte mand. Godt spiller svenskerne, som selvfølgelig resulterede i 6 point. Timeoutsene. Timeouten ophørt her, og svenskerne er klar. Og finnerne er klar. Lad os se her, hvad de kommer ud med. De kommer ud med en piston formation. Der er en ny running back inden for svenskerne. Nummer 34. Oscar Andersson. Så prøver jeg. Bubble pass ud. Bubble pass vil sige, at receiveren træder lidt tilbage, og så løber den mod anden receiver ud og prøver at blokke. Det skete desværre ikke. Der var et incomplete pass, så vi har en anden og 10. Vi har stadig nummer 34, Oscar Andersen inde. Jeg ved ikke lige hvorfor, om nummer 32 er ikke skadet. Og det var Lundberg. Så var det at prøve en anden formation. Skifter fra pistol til regular gun formation. Der. Prøver bare bubble screen modsat side. Den er gang eksekveret. Godt gjort af nummer Theodor nummer 2, der forkæmper sig frem til. Vi kalder en short, det vil sige 3. og 2. 8 yards. Godt kæmpet af Theodor der. Fuldstændig samme spil som før, som mislykkes, så flippet den, det vil sige skiftet modsat side og kørt den der. Rigtig godt kald af coaching staff Sebastian Brinkenfeldt. Ja, det tror vi ikke. Jeg tror, at tiden render ud her nu, så vi forkorter. Yes. God første halvleg med masser af intensitet og god tænding på. Det er spændende at se, om anden quarter kommer ud lige så intenst. Eller holdene får adjustet til de respektive offense, de har set, og så bliver lukket ned. Hvis man er i området, så skal man være velkommen til at komme her på Helsingør Stadion, hvor vi viser Danmark er rettelse Sverige mod Finland på Helsingør Stadion, som ligger ude på Gamle Helbækvej. Det er tørvejr. Der er gode pølser. Der er solskin også, lige så småt. Det er tempereret. Det er, husk at tage lidt varmt tøj på, da der er lidt vind, men ellers kommer op. Der er god stemning, og vi kan garantere verdensklasse fodbold. Nordisk mesterskaber i fodbold, hvad kan man sige. Vi kan ikke sige, at det er verdensklasse, men det er i hvert fald rigtig, rigtig højt niveau. Det kan jeg altså love jer. I mellemtiden har svenskerne byttet deres running back ud, så vi har Oliver Lundberg tilbage som running back. Og så tager det der i pistol formation, hvor de smider nummer 91, Oliver Lydender, ind som fullback slash lead running back. Lige umiddelbart illustrerer man, at man vil komme ud og løbe på Finland, når man har en 3. og 2. Det kan være, at det er lige før, de snyder den. Normalt så plejer Johan Hallgren til at beholde den. Det gør jeg ikke den her gang, der giver han det, men den her gang, der får Finland lukket ned for det. Ærgerligt for svenskerne. Rigtig godt defense-spiller nummer 91 for Finland, Henri Illinkan Kain. Prøv at se her, hold op med nummer 91. Oh. Triple. Nummer 91 i toppen af spillet, hold op med ham. Right end, der får lukket squeeze ind, og så samtidig får tackling. Eliminent spil. Pistol formation, svenskerne vil gå på den. Giver den til deres running back, får den, konverterer den. Oh! Er du ved mig at svare et hit? Så den skal nummer 32, den gode Oliver Lundberg, den skal han lige ud af sundheds på. Vi prøver lige at se den her igen. Ja, han lige skal have noget luft, det kan godt forstås her. Bliver givet til pistolbacken her, får den der, løde. Breaker op igen med den, der. Bum, så kommer nummer 28 fra Finland. Josef Panasumba. Og få lukket ned. Så svenskerne har en first down på, ja, det ligner 11-yard-linjen umiddelbart. Svenskerne står endnu en gang og banker på.
Det er det vist her med de nordiske mesterskaber, at de har været gode til, når de kommer herned i det, man også kalder Red Zone i USA. Eller der er flag på spillet. Så plejer de at være meget effektive i Red Zone. Det vil sige oftest for 20 yards ind. Det vil sige, at det her det begynder at blive farligt. Der er to flag på spillet. Det kommer fra backjudge. Umiddelbart pass interference ligner det. Nej, han plejer at kaste deres pass interference. Det er vigtigt, at her i Danmark, efter de college-regler, så er det 15 yards straf, man får. Hvor normalt er det en spotfejl, når man sidder og ser det på tv hver søndag og mandag nat. Her, der rykker vi den bare, der halverer vi bare distance, man får automatisk en first down. Så vi er nede på 5-yard-linjen her. Det kan være nødvendigt, for finderne, der alternativet har givet et touchdown. Lad os se, om svenskerne ikke får eksekeret på den her. Der er cirka 2 yards ind her. Der er miskommunikation. Eller var der? Nej, var det et godt spil? Blocking the back. Hvor er det et frækt spil at hive frem på? Nej, hvor er det godt. En genistreven lige fra trænerstaben for Anna Sebastian Brinkenfeldt. Den kan godt tåle et gensyn her. Den skal vi lige have. Hold øje med den bagerste running back her, som ligner han misses et blok, men i princippet bliver den loopet af til ham her, for at løbe ud til tackling, for at løbe på ydersiden. Kunne godt, nummer 81 kunne godt lige være på grænsen til block in the back, men det var godt for svenskerne, at det ikke lige blev dømt. For så kunne det være et point shaving lige der. 12-0 til Sverige. Og lad os se om 51, så Sverige kan sparke den ind over stængen den her gang. Det kan han. 13-0 til Sverige. Svenskerne har vist sig meget, meget formstærke. Endnu en gang. Det er eliminensspil af svenskerne her. Så skal vi se svenskerne endnu en gang i deres favoritposition. Eller favoritspil. Kickoff før andet nummer 5. En eliminent special teamspiller, Rasmus Frick, der virkelig har power i det ben. Nu skal han sparke. Nu er vind jo vendt, så nu er det spændende at se, om der også er power benet, når han skal sparke mod vinden. Det bliver... Returnerne har allerede for Finland har allerede legnet godt op nede i bunden. 5 yards fra endzone. Så de regner med, at han sparker den helt derned, selvom han har modvind. Lad os se engang. Der giver umpiren Vincent Nordskov bolden til Sveriges nummer 5, Rasmus Frick. Og Vimmersvej, den bliver sparket helt ned på 6-yard-linjen. Og hvis den er stedet der, der er nogle block-ups. Det gør jeg da. Nej, fumble! Der er fri bold! Et dyrt sted. Svenskerne har bare vist sig at være giftige på de der strips. Det vil sige, at man slår bolden fri. De viste også mod danskerne i tirsdags. Får den lige her igen. Vi så ikke engang, hvem det var. Vi er nødt til at lige nære. Se billederne, hvem der slår den fri. Nu skal jeg stille der. Det er nummer 32 fra... Hvem er det? Det er sgu nummer 32. Den gode Oliver Lundberg, der får slået den fri. Imponerende. Godt specialtimespil af Sverige i hvert fald, som resulterer i, at Finland starter på 13-linjen. Pistol formation. Spreder sin receiver ud ved Javis Simulola. Gerne have der. Pistol giver den til nummer 30. Den gode Nico Barrow. Svenskerne, Steeline samt linebacker fik godt nok stoppet ham op på hvad? 14. Han fik 2 yards. Nej, det gør han ikke engang. 1 yard. 9-1. Eller rettelse 2-9. Det kan være, at finderne skal til at skifte taktik nu. For eksempel, de kan prøve at kaste lidt på svenskerne nu, når de har sat alle op i boksen. Det vil sige alle op. Det har... Draw-spil igen. Ej, hvor er det godt D-line-spil. Igen nummer 95, eller nummer 99 er det den her gang. Den gode Thomas Collins
Han viser også i tirsdags at være rigtig gift og give danskerne store problemer. Ja. Taber 2 på den her, så vi har en 3.11. Den finske trænerstab, anført af Vitaan Teo. Det er spændende at se, hvad hans offensiv har. Undskyld, Teo Vitaan. Det bliver virkelig se, hvad han kommer ud med her. Ej, hvor er det godt kast. Nej, hvor er det synd. Hvor er det synd, at nummer 87 ikke kan finde håndtagene på den der Santu Vakomaniki. Der lå lige til ham. Den skal du gribe, min ven. Så du kan ikke sige, at det er koldt i vejret. Du er vant til koldere temperaturer. Der. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Det er altså godt lagt. Ærgerligt. For Finland. Og her endnu en gang ender deres drive med et spark. 4 ud. Rigtig godt holdt af det svenske defense. Primært af den gode D-line. Ej, godt spark. Hopper ud på 45 yard linjen i svensk territorie. Svenskerne er helt klart kommet bedst ud til det her opgør her. Det er der ingen tvivl om, de har fortsat det positive takter, de viste i tirsdags mod danskerne. Jeg ved ikke, om Finland ikke har set film på dem. De har jo vist, hvad de kom ud med. Svenskerne i deres business formation med en ekstra running back. Skråstrej lead blocker. Giver den her til nummer 32. Oliver Lundberg får cirka 1 yard for spillet. Selvom det ser ud til, at han får mange yards, så er det jo mange af dem jo bagrettet, fordi han starter 6-7 yards nede i banen. Så selvom han får løbet 6-7 yards, så giver det kun 1 yard. Anden og 9. Kører Pistol Formation igen med nummer 91 som lead blocker, Oliver Lynder. Der beholder han selv. Selvfølgelig gør du det, Johan Hallengren. Ej, hvor har du speedet de stænger. Hvor er du shifty. Og får løbet ud her fra 30'eren. Hvor er du dygtig. Han er farlig, Johan Hallengren, og det ved Finan også godt, men de kan bare ikke stille noget op, når han er så hurtig, selvom de sender en dimeback helt op i hovedet på ham, så han stadig løber over enden. Imponerende. Første 10 her nede i Finlands. Hvad er det på 26'eren? 27'eren. Der. Gen til Johan Hallengren, igen til Oliver Lundberg. Der! Linebackerne havde læst det der spil, selvom vi får han 4 yards, 5 yards måske. 1, 2, 3, 4. Ja, vi får 4 yards spillet. 5. Anden af 5. Godt løbet med min gode ven, Oliver Lundberg. Der er ny, der er fresh meat, som man også siger. Ny running back inden, eller gammel kending. Nummer 34, Oscar Andersson. Oliver Lundberg skal lige have en pause. Lad os se en gang her. Kassespil. Godt lagt. Tagger. Rigtig godt. Dimebackspil af nummer 41. Det er to. Lad os se her en gang. Der kaster han ud i swingruten. Nummer 91, det havde Finland læst. 41-44 var derude, så der var ikke noget at give af. Der er en 3.7 herfra. Har gun formation. Lidt utraditionelt for Sverige her på det seneste. De har ellers vist pistolen var meget godt. Der, kassespil. Forhold start. Så det vil sige, at vi skal have downmarkeren på modsat side til at gå 5 yards tilbage. Eller, hvad er det? Jo, han hedder dagmarkeren, tror jeg. Ja, det gør han. Han er dagmarkeren. 3.12 har vi her. Jeg har gun formation med en running back på siden. Der,
kastespil igen. Hvor er det godt hævet ind. Nummer 87, Elias John Johansson. Cirka 10 yards op. Den er kort. 4-2. Svenskerne, som I nærmest kender, vælger at gå på den. De har haft selv to til nummer 34. Oscar Andersson kan løbe den her. Det ligner det umiddelbart. Eller Johan Hallgren selv løber den. Et reach-spil igen. Yes, selvfølgelig tager du den, Johan. Yes. Og first down. Tager lige her kassespillet, der bliver grebet nummer 82. Nej, 87. Elias Ebrok her ind over midten. En indrute på backsiden, hvor kun han kan gribe den, hvor D-backen har svært ved at komme hen, eller safetyen. Gun formation. Running back på siden. Der. Reachville. Der. Ej. Så fik de ham. Det der har Finland ventet på hele dagen. Johan prøver at scramble sig ud af det, men det kan han ikke desværre. Der var tre spillere på ham. Både får den lige her igen. Det var Oski Torjalla, der får spillet her. Får blitzet ham ind. Der er ikke noget at gøre for Johan. Han bliver tøver. To på dig selv. Bare to på din første beslutning. 7 yards at tabe på spillet, så vi har en anden og 17. Se her, hvad svenskerne kommer ud med. De plejer ikke at ryste. De plejer godt at kunne få nogle gode yards på den her. Se i gang her. Hvad finder vi? Money. Den her gang, ny receiver, ny touchdown. Theodor Orstrøm får scoret touchdown for Sverige. Stærkt spil. 19-0 til Sverige her. Lige nu var den. Var det en postrute? Var det ikke det? Jo, tror jeg det var. Vi kalder det en postrute. Denne gang, så løber 10 yards op, 10-12 yards op, og så breaker den ind over midten. Det kan være, at de selv på replay om lidt, vi kan se det bedre. De skal bare lige have sparket med her. Se om nummer 51 skal få sparket den ind. Valter Lundstrøm. Det er det utraditionelle svenskerne. Der ser god ud. Så 20-0 til Sverige. Det utraditionelle svenskerne har to kickere. Men det kan være for at de begge to bliver fået nogle spark. Tager lige touchdownene igen her, og Theodor Orstrøm her, i bunden af skærm her, den musik, der er tættest på kameraet, løber ned. Jo, det var en post. Det her var en postrute. 10-12 yards op, og break den ind mod goalpost. Godt gået, Theodor. Så lidt utraditionel kamp, set op mod Danmark. Sverige har to touchdowns, der er blevet kastet ind, og en, der er blevet løbet ind. Og faktisk ikke engang har hverken Johan scoret af eller Oliver Lundberg. Men heldigvis er der masser af tid tilbage, så lad os se, om svenskerne kan, eller hverken Johan, eller både Johan og Oliver, kan gøre om på det. Men i første omgang skal vi have den gode Rasmus Frick til at sparke. Og endnu en gang har betjenerne, undskyld, jeg griner lidt, men har stillet sig ned på 2-yard-linjen for at modtage det her. Ej, I er modvind. Det er sjældent, man tager det på U19-bold, at der er en, der kan sparke så langt. Vi skal lige have bolden rettet op igen. Vinden fik lige taget bolden, så den væltede. Oh. Ligner et onside kick. Yes! Vi elsker det. Onside kick, der blev... Det der var et mega fedt spil. Det tog godt nok Finland på sengen, det der. Det kan godt lidt tåle et gensyn her. Det er det, der hedder onside kick. Det vil sige, når bolden er sparket 10 yards, så er den fri. Det vil sige, så må svenskerne tage den ind her, lave en stor mur. Finnerne står der, ved ikke, hvad de gør sig selv. Det er alt for sent, det går op for dem, at de faktisk har været snydt. Og der løber der en spiller ind i en mur af 10. Det er meget simpelt regnestykke. 10 kræfter mod 1. Den skulle de 10 mand godt vinde hver gang. Og det viser også her. Så svenskerne fik bolden tilbage på 45-linjen. Det er 46-linjen. Første og 10 til Sverige. Sverige i deres favoritposition med Oliver og Johan i backfield. Her. Johan, han kaster. Ej, hvor er det godt hedet!
nej, da alt kan lade sig gøre for svenskerne. Men heldig, åh, okay, der er et flaverspil. Flaverspillet, Oliver Landqvist, den tidligere, den gode nummer 81 for Sverige, der tidligere scoret touchdown, viser virkelig klasse her. Lad os se her. Kommer han ikke hele vejen fra modsat siden? Åh, det er da holding højst sandsynligt. Han kommer helt... Hvor er det godt hævet ind, min ven. Nej, hvor er du dygtig. Lad os se, hvornår det bliver kastet. Hvad siger Frank her? Hvad siger Frank? Illegal man downfield. Okay. Det vil sige, at svenskerne har haft en offensiv spiller, eller en spiller, der har været låst, løbet ned ad banen. Det vil sige, at man går tilbage til udgangspositionen, og så måler en straf 5 yards tilbage derfra. Så i stedet for en, ja, måske en first down, så bliver det så en første af 15. Det var synd. Den gode Oliver Landglas, den skulle vi ellers have haft på bogen. Det var eddermame, jeg godt havde ind. Undskyld min franske. Lad os se her. Johan, hvad brudt op med? Respil igen. Giver den her gang. Oliver Lundberg på ydersiden. Der er ikke noget at hente. Linebackerne. Linebacker-korpset ført an af Niklas Landstrøm, nummer 45, var på pletten. 3 yards for det spil der. Højst. Ikke engang 2 yards får I. Så anden er 13. Det I lige hører her, det var fordi jeg fik en lille vindstød i boksen her, så alle vores papirer var lige ved at blæse væk. Så tror jeg bare lige, vi får lige tapet dem fast der. Her, vi spiller altså selvfølgelig, beholder den Johan og løber på ydersiden. Der er ikke noget at gøre. Ja, der var... Johan har vist sig at have en helt eliminent evne til at vide, hvornår han skal beholde den, og hvornår han skal give den. Det er meget, meget sjældent, at quarterback har det skillset. Men Johan, han har det, og udover det, så er han også rigtig, rigtig giftig, fordi han er så shifty, det vil sige, at han er så god til at løbe og kan skifte retning. Med høj fart, samtidig vi har en 3.-7 her. Two minute warning, vi har her. Det går hurtigt, når man har det sjovt. 2 minute warning, så vi skal snart tage pause. Så folk dig, I så ikke nu, I skal ud på toilettet eller andet. I skal blive hængende her på kanalen, hvor vi viser Danmark mod Sverige. Nej, helt til Danmark, men Finland mod Sverige. Og nu melder svenskerne bruger også en timeout. Det har jeg måske nødvendigt for lige at justere deres offensive angreb her til slut. Det bliver spændende at se, hvordan de kommer til at lave det, der hedder clock management her til sidst, svenskerne, fordi de ligger i hvert fald op til, at de rigtig gerne vil score her i pausen, siden de laver et onside kick. Så clock management vil sige, at man har, når man har ofte under 2 minutter til at kunne rykke bolden ned, og man har 2 timeouts tilbage, så den vender jeg lige tilbage med. Men her viser vi lige onside kicket endnu en gang her. Den svenske mur, der bliver lavet op her, og nummer 81 fra Finland, opdager det alt for sent som den eneste. Og 1 mod 10, den vender til 10 hver gang, så skubber ham væk. Som sagt, det clock management, jeg prøvede og var i gang at forklare før, det er, at når man er, hvor god er man til at styre klokken her inden for de sidste 2 minutter. Klokken kan jo blive slukket på, at man laver et spike, man kaster en incomplete, timeout eller løber ud over sidelinjen. Det bliver spændende at se Johan her, når han har 2 timeouts tilbage, og han skal rykke bolden 51 yards. Men det er ikke noget problem. Han skal bare give den til nummer 32, Oliver Lundberg. Så viser han i hvert fald, hvordan man skaffer 20-30 yards. Så er der masser af flag til spillet. Vi kigger lige på løbespillet. Vi er ikke så glade for det, der sker bagefter. Lad os se her. Nummer 32 lager. Svenskerne lager. Pistol formation. Trips to right side. Her. Der foran løber indersiden for juket, altså undviden en hel masse spillere, løbet der, bum, der tager 7 nummer 28. Den gode Josef Panasumbu for stoppespillet, for det blev rigtig, rigtig farligt. Der ligger 4 flag faktisk, skal jeg se her. 4 flag, det ligner umiddelbart noget, ja, hvad skal jeg ikke se, hvad der står, hvad siger. Hvad bliver jeg kaldt?
onside line contact på begge sider. Og det er begge spil, der er sket efter spillet. Det vil sige, at de har ikke influering på den position, hvor han er nået til. Det vil sige, at når spillet var dødt, så er det spil, der er, det spil eller straffe, der skal udmåles efter spillet er dødt. Og det er været på begge sider, umiddelbart. Og der ligger, vi skal lige have... Ja... 30 yards fik svenskerne anyhow. Så vi har her en første og 10. Masser af tid. 1.53. Og tiden skulle man gerne starte der, starter tiden. Johan Halvgren tager det helt køligt. Han ved, at han ikke skal bruge så meget tid for at score. Det plejer han der. Kaster den i dyb til nummer 2. Hans yndlingsmål i dag. Når Theodor Ørstrøm scorer endnu en gang. Touchdown. Theodor har virkelig vist sig at være eliminent i dag med hans touchdowns catches. Den kræver godt lidt gensyn her. Her, hold øje med jeres receiver i tættes på kameraet her, der forlod ligner bare en. Han faker en postrute, man laver en seam. Bum. Ligner en copycat af hans første touchdown. Det vil sige, at ja, om det er den ene eller anden side, så gør han det bare igen. Nummer 24 fra Finland har ikke noget at stille op. Og den gode Jakunki kunne ikke gøre noget. Og endnu en gang var nummer 51, der valgte Lundstrøm, fik sparket ind over stængerne. Så 27-0 til Sverige. Der bliver noget at tænke over her i pausen fra Theodor Vitani, den finske head coach, på hvordan han lige skal få stoppet den her svenske offensiv. Og ikke mindst også, hvordan han skal få sin vurdering. Det vil nok også være, at hans O-line skal prøve at se, om han kan håndtere nummer 99, Thomas Collins, som virkelig viser at være et farligt D-line-våben for svenskerne. Lad os se, om Finland denne gang har lært af lektien og rykker sig op, hvis det er, at de gør klar til et onside kick. Undskyld min lille milde latter i stemmen. Det er ikke hånd ment. Lad os se, om de har lært af lektien. Det er jo altid interessant. Eller om svenskerne blot kan gøre det samme en gang til. Skal lige have bolden lægge stille i den der. Nummer 5, Rasmus Frick. Skal vi have... Det er vi. Lad os se en gang her. Det var det ikke. En helt regulær kick helt ned i hjørnet. Ud af banen. Det er spændende at se, hvad vil træneren have. Vil han have re-kick 5 yards tilbage, eller var han der 35? Hvad vil Finland have? Ja, det ligner umiddelbart, at han bare vil have den på 35. Kom så Finland. 2 downs tilbage. Nu skal vi lige have nogle point her på tavlen i en halvlejen. Det kunne være godt. Pistol formation. Har vi en ny running back ind, umiddelbart? Ligner det. Kan ikke lige se, hvad nummer han har. Nummer 11. Kassespil. Går dybt. Go big or go home. Øj! Hvor er det godt grevet! Undskyld min udbrud. Et one-time catch. Dybt ned i svensk territorium. Nummer 87 fra Orfin, eller fra Finland. Santu Vakumi, øverst i at spille receiver, der bare løber afsted. Hold øje her, hvordan han hiver den ind med én hånd. Der, så langt som han er, strækker han sig. Hvor er det champagnebold uden lige. Det der, jeg skal passe på, hvad jeg siger. Det der, det er College Division 1 standarder, helt sikkert. Og endnu en gang, mod så tidligere, hvad får han der? Nej, hvor er det godt hedder ind, og er der touchdown? Hvad har vi? Ikke at blive pass. Godt kæmpet af Sixten. Ja, men vi har et flag også. Det ligner umiddelbart. Ja, det er umiddelbart, så ligner det nok en encroachment. Nej, hvad hedder det? Neutral infraction, det vil sige en D-line, som har gået ind over spillet, inden den var fløjet af. Og grund til, at vi ikke fløjter den af.
eller offside, undskyld, selvfølgelig hedder det offside, på Sverige, men grund til, at man ikke bliver fløjet af, det er jo en straf mod svenskerne. Tager lige det her catch. Det var altså godt kæmpet af nummer 7 for Sverige. Sixten Molendiva, der lige får sparket, får kæmpet den ud i sidste øjeblik. Det er den jo grædet, og alligevel får han kæmpet ud. Never give up. Sindssygt godt gået. Sixten, det får du herfra. Rigtig godt kæmpet. Lad os se en gang her. Kastler den. Selvfølgelig, nummer 87. Nej! Igen viser Sixten, at han er en eliminent D-back. Svenskerne har nogle sindssygt gode D-backs. Både Roy Nikotter og Sixten. Og ikke mindst også Kevin Eriksson. Wow, siger jeg bare. Vi har stadig et minut tilbage her. Og Finland står her og banker på. Det vil man måske i NFL-sprog vil sige red zone. Det vil sige, vi er inden for 20-yard-linjen. Her kaster den igen. Min ven kaster kort. Incomplete pass. Ej, hvor svenskerne har en rigtig, rigtig god defensive back pakke inden lige nu, som bare lukker alt ned. Tredje af fem. Den blev kaldt tilbage. Så den tredje af fem. Se, pistol formation. Hvad gør han? Kaster dybt. Hvor er ny D-back. Nyt samme mål. Ny D-back. Ny deflection. 34 den her gang. Oscar Andersson, som også er running back for Sverige, er ind som D-back for at slå den ned. Hvor er det egentlig kæmpe cadeau til den svenske trænerstab. Kæmpe cadeau herfra. Pistol formation. Har running backen Nico Brauer inde her. Løber den. Har flag på spil. Ny offside, ja. Ej, hvor er det dyrt. Lige en offside igen. Så det hedder first down og 10. Lad os se her. Det skal svenskerne have. De har nogle klassespillere på samlede positioner. Det må man give dem. Vi har first and goal. Og vi har cirka 39 sekunder tilbage. To timer tilbage, så er der masser af tid for både Finland. Altså Sverige har også vist, hvis de får den nu, så kan de også nå at score, fordi Johan og hans angreb, de bruger ikke særlig meget tid på at score. Pistol formation her, første 10, vi kaster den, slant ind over midten. 5-yard linjen, de banker på, og timeout. Vi har en 4-yard linje. Det banker rigtig på. Timeout for Finland. De får stoppet tiden, at de nok bruger deres anden af tre timeouts. Vi har 25 sekunder tilbage på uret. En timeout tilbage fra Finland og to til Sverige. Det er spændende at se, hvad de gør. Finland er lidt utraditionelt måde at holde timeout på. Quarterbacken holder nærmest alene timeout med headcoach. Eller også. Får lige spillet her igen. Her holder øje med slotbacken nummer 87, der modtager den på en slanderute i 2 yards op og ind over midten. Der, tæt terræn, holder for bolden for en gang skyld, for strukket, hvor lige stretchet alt ud af. Nummer 87, den gode receiver, Santu Vakumi, har virkelig vist sig på det her drive at være helt eminent spiller og go-to guy. Først en one hand efter den anden. Det I kan høre her, det er nogle svensker, der står og banker på nogle tribuner. Det skal vi lige bede mig over laderne. Fordi vi er bange for, at det går op i jeres mikrofon. Det er ikke noget, vi kan gøre noget ved, desværre. Vi er her. Forhold start.
Nå, for start her. Nu rykker 5 yards tilbage. Anna Gold her. Faker et løb. Tilbage til udgangspositionen. Før der blev han blev dømt ind. Eller ude. Melder ref nu, eller side judge nu. Så vi har 16 sekunder tilbage på uret. Timeout vil så kaldt. Beklager. Sidste timeout fra Finland her i første halvleg. Og vi har en tredje og hvad bevilger det? Tredje goal på 6-yard-linjen, tror jeg, der bliver udmålt fra. Det er spændende at se, hvad Finland. Men som sagt, Finland har lidt mærkeligt, eller utraditionel måde at køre timeout på. Det er som at running backen og quarterbacken, de holder deres egen timeout sammen med receiverne. Og deres coach og O-line holder deres receiver, hvor du ser svenskerne. De er mere samlet som et hold og holder en samlet timeout med alle trænerne på en gang. Man skal godt være, at det virker for sig selv, eller virker for hver sit hold. Okay, nu samles det. Så det kan være, der var noget specifik coaching, der skulle være til enkelte grupper på banen, for at det kan godt være, at Olaen ikke gad at høre noget specifikt på noget receiver stands eller kickens. Så det kan være derfor, man lige starter med at splitte op, og så samler dem her nu. Det er spændende at se, hvad Finland kommer ud med. Vi håber virkelig for kampens spænding, at der lige bliver sat 7-8 point på tavlen. Det kunne være dejligt, når svenskerne prøver lige at mærke, hvad der er blevet scoret imod dem. Det har de ikke prøvet nu. Wildcat! Vi har en ny running back mod til at snappe. Og vi har... Nej, vi har ikke engang quarterback ind. Der! Hvad er der? Forrest starter eller sådan noget? Forrest start? Ej, hvor er det ærgerligt. Det var altså et frækt spil. En wildcat formation, umiddelbart. Hvor man bruger sin running back til at modtage bolden, så kan han enten vende den af kasten og bruge den som en quarterback, eller han kan løbe på den, som det viser sig, han vil gøre her. Ærgerligt, Nico Barrow, at du valgte at vise, hvad du vil gøre. Nu kan du ikke vise det her. Nu er det ikke så stor overraskelse. Nu kommer den nye, eller Jerry Siluma, quarterback kommer ind igen. Ingen wildcat formation. Helt regulær pistols. Der, kastespil. Kastet dybt. Hvor er det godt. Men der er flag på spillet. Nummer 8 den her gang. Niederkot. Lad os da få stoppet spillet. Men lad os lige se her igen. Lidt holding. Nej. Hvad er der her? Personal foul. Der er hand. Nummer 99. Den er rigtig gode D-line, Thomas Connell, har hand to the face på O-line og vil bruge beskidte tre knep for at kunne se, om han kan komme igennem O-line. Det resulterer så i en personal foul, som så vil sige en first down. Får den lige her igen. Vi er jo ikke så glade for at vise fejl, men lige her kan vi se den. Hvad er det, dommerne har set her? Nummer 99, hvor han så er. Der. En first down, og en første down og goal. Vi beklager lige tiden i øjeblikket. Den skal lige reguleres. Der er 6 sekunder tilbage. Svenskerne har bare et eliminent defense. Der er ikke noget at sige der. Cæsar Viksnis. For at virkelig stoppe det spil her. Hvad sker der nu? Her er der nok quarter. / halftime. Halftime. Hvor er de dygtige? Det må man bare sige. Det er nok det bedste betegnelse, vi kan bruge her. Første halvleg er gået. 27-0 til svenskerne. De har virkelig vist klasse. 3 scoringer i anden kvarter. 1 scoring i første kvarter. Og virkelig vist at holde klasse. Vi her er en 20 minutters pause her, så vi er egentlig hængende. Vi vil vise highlights for første kvarter her. I forbindelse med pausen her, men ellers gør jeg godt til rette, der er rigtig god fodbold coming up inden for 20 minutters pause, og så kører vi anden halvleg.
Det vil jeg udnytte som ja. som returner, ikke? Ja, helt enig. Ja, det er selvfølgelig så ikke smidt alt det over her.
Her, 86 motion. Line up to tight end. Her, løbespil. Zone right. Spænder ud fri. Et godt spil. Her starter 15. Sejt. Pistol formation. Trips right side. Ej, prøv at løbe udsiden. Nummer 30. Der bliver trucket. Stærkt. Siver. Der. Giver den til Lundberg. Reed-spil igen. Sindssygt godt. Jukel. Han er dygtig. Oliver Lundberg, deres running back. Rigtig, rigtig. Det var en halvgren. Shotgun formation, som kender ham bedst. Reed-spil, trækker han tilbage. Kastespil, kaster den. Hvad har vi der? Money! Theodor Ørstrøm griber den der på en postrute ind over midten. Den er kort. Der, den er ens. Vil løbe ud. Lad os se her. Stærkt, yes! Ja! Sådan, vi ved! Stærk return. Så var han der, var der stadig yards på den der. Lad os se her. Løbespil. Godt D-line spil igen. Nyt spil. Her. Det er en draw-spil. Hvor er det godt. Rigtig godt. Der viser effektiviteten bag 6. Her. Pistol formation. Domper den af. Halfback screen inside, og vi har en stor first down. En fjerde down til en ny serie, i stedet for sparken ind, som ellers vil give 3 point. Der. Og sack er nummer 75. Vi blokker på. Tung løbeformation. Der. Pistol formation. Og så Johan. Så viser han hans eksklusivitet. Sådan. Så går de running backen op ved siden af, så vi har double running back i gun formation her. Kaster den. Ej, var det godt lagt, Johan. Det var meget, jeg skulle give ham. Nummer 81, så er Oliver right end. Det er, der får lukket squeeze ind, og så samtidig får tackling. Eliminent spil. Pistol formation. Svenskerne vil jeg gå på den. Giver den til deres running back. De får den. Konverterer den. Ikke for eksekeret på den her. Der er cirka 2 yards ind her. Der er miskommunikation. Eller var der? Nej, var det godt spil. Blocking it back. Hvor er det et frækt spil at hive frem på. 12-0 til Sverige. Og lad os se om 51, så Sverige kan sparke den ind over stængerne denne gang. Det kan han. 13-0 til Sverige. Der er Vimmersvej. Den her sparker helt ned på 6-yard-linjen. Og vi sender sted der. Vi sender nogle block-ups. Det gør jeg da. Nej! Fumble! Den er fri bold! Et dyrt sted. Ja, yeah. Beholder han selv. Selvfølgelig gør du det, Johan Hallengren. Ej, hvor har du speedet de stænger. Hvor er du shifty? Og forløbet ud her. Ring back på siden. Der. Kastespil igen. Hvor er det godt hævet ind. Running back på siden. Der. Reachville. Der. Ej. Så fik de ham. Se her, hvad selskerne kom ud med. De plejer ikke at ryste. De plejer godt at kunne få nogle gode yards på den her. Se gang her. Hvad finder vi? Money. Den her gang. Ny receiver. Ny touchdown. Mads skal få sparket den ind. Valgte Lundstrøm. Det er lidt utraditionelt svenskerne. Den er så god ud. Så 20-0 til Sverige. Det er utraditionelt svenskerne. Har 2 kicker. Ligner et onside kick. Yes! Vi elsker det. Kan jo blive slukket på, at man laver et spike. Man kaster en incomplete timeout eller løber ud over sidelinjen. Det bliver spændende at se Johan her, når han har 2 timeouts tilbage, og han skal rykke bolden 51 yards. Men det er ikke et problem. Han skal bare give den til nummer 32. Han ved, at han ikke skal bruge så meget tid for at score. Det plejer han der. Kaster den i dyb til nummer 2. Hans yndlingsmål i dag. Og Theodor Ørstrøm scorer endnu en gang. Så gør han det bare igen. Nummer 24 fra Finland. Har ikke noget at stille op. Og den gode Jakunki kunne ikke gøre noget. Og endnu en gang var nummer 1. Kan ikke lige se, hvad nummer han har. Nummer 11. Kassespil. Går dybt. Går big og går home. Øj! Hvor er det godt grevet! Jeg skal passe på, hvad jeg siger. Det der, det kan... Det er Colt Division 1 standarder. Helt sikkert. Og endnu en gang mod så tidligere, hvad får han der? Nej, var det godt hed ind, og er der touchdown? Hvad har vi? Incomplete pass?
godt kæmpet af Sixten. Men vi har et flag også, lige umiddelbart. Ja, det umiddelbart, så ligner det nok en encroachment. Nej, hvad hedder det? Neutral infraction, det vil sige en D-line, som man gør. Han gav sig dybt. Hvor er ny deep af, nyt samme mål, ny deep. Sebastian Brinkfeldt, the game against Denmark yesterday, what could you tell us about it? Well, I think it was a fairly well-executed game. We don't really look at the numbers too much. We felt that the team had its positives and its pluses, and then there were quite a few minuses as well. And so I think there are a few things that we have to change and to work on during today. But all in all, you know, it was a good team effort and won the game, which is kind of the primary purpose. The next game, Finland. What do you know about Finland? What can you tell us? Yeah, it's a good question. Finland is always tough to face. They're a tough team. They're well coached. They are really not that complex, but they just execute on a very high level in all phases of the game. So from our part, we know it's going to be a tough game. We know we have to perform at a much higher level than yesterday. So it should be a fun game. Is it possible for you to play at a higher level than you did yesterday compared to the game against the Danes? Well, it all depends on how you look at it. I think if you look at the score, sure, it was a good game. But if you look at the individuals and the players and the coaches, yeah, we can do a lot of better work in terms of the overall structure, in terms of the overall playing. So yeah, I think we can improve quite a lot. Yeah. This is your last game in the tournament, and if you win it, then you are obviously the champions. How much will it be to the boys that they are going to be Nordic champions?
Well, that's why we're here. So they are excited about hoisting the trophy and giving you a Gatorade shower. Well, hopefully it might be water, but I mean, that's why the kids are here. They want to compete. They want to compete against the best. And in that being said, you know, it's one game, and we're not looking towards the trophy, or we're not looking towards the medals. Right now, it's one game, and we have to compete on a high level. We look forward to seeing you in the next game. Thank you. Thank you. Velkommen her tilbage til anden halvleg mellem Danmark, jeg siger det hele tiden, ikke Danmark, Sverige og Finland. Vi har lige holdt en lille pause på 20 minutter tid, hvor at man lige har fået tanket op. Vi skal tage i gang med anden halvleg, hvor Sverige på nuværende tidspunkt fører med 27-0. Sverige har fortsat deres dominans, som de også viste i tirsdags mod Danmark. Så det bliver spændende at se, hvad de kommer ud med her nu. Nå, nej. Der var lige en af producerne, der lige talte til mig. Vi har her Finland i kickoff. Fordi de Sverige startede med kickoff i første halvleg. Og her sætter vi i gang. Det er nummer 30 for Finland, der sparker. Det er deres running back. Det er Nico Barrow, der også sparker, samtidig med han er running back. Multitalent. Lad os se en gang. Hvordan han sparker. Hold da op. Nede på 10-linjen. Og en returner herfra på tværs af banen. Finland har godt fat i ham. Der. Ej, en god form. Open field tackling. Af nummer 27 fra Finland. Tommy Nudlund. Rigtig, rigtig god form tackling der i open field. Får den her igen. Det er nærmest lige til en ABC-bog i, hvordan man laver en form tackling. Her kommer ind direkte, breaker ned, squeeze ned i hofterne, bum, og får lukket den. Og bliver supportet af nummer 28 fra Finland, der bakker op Josef Penesumbu. En Sverige igen, trips right, tre receiver til højre og gun formation. Faker løbet. Uvandt situation, at svenskerne ikke griber den her. Nummer 85, Arvid Broberg. Der er blevet kastet til på spillet. Desværre et incomplete pass. 2. og 10. Det er en speciel måde, at svenskerne vælger at køre i den smalle side, køre trips. Men den her gang er de så line up i spread. Vi ser 4, vi ser ude. Running back in. Gun formation. Reach spillet. Giver den til den gode Oliver Lundberg, som får 9 yards for spillet. Wow. 3. og 1. Finderne, de frygter ikke løbet, kastet næsten alle deres safeties langt ned. De safeties står hernede på 5-yard-linjen, eller... Der er kæmpe forvirring, jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal ud til. Ja, det straffer Johan. Nej! Hvor er det godt, Theodor Orstrøm. Straffer virkelig, at der ikke er nogen safeties dybt. Så det kører mand mod mand, og Theodor har vist hele dagen, at han vinder den til enhver tid. Sendet receiveren tættest på jeres kamera. Her, nummer 21 for Finland, har virkelig haft svært ved at holde Theodor tilbage. Hvor er det godt grebet. Det er også det, der sker, når man ikke har en safety over toppen til at supporte det dybe kast, men man hellere vil lukke ned for løbet. Og det har svenskerne jo vist via Johan Hallgren, at de er ekstremt giftige på, samtidig bakket op af Oliver Lundberg. Så hvis man respekterer det, så er det ofte der prisen. Men svenskerne viser også bare, at de kan det hele. De kan både løbe og kaste dybt. Så det er svært at dække op. Her var det Oliver Lundberg, der fik cirka 4 yards for spillet. 2. og 6. Ja. Det er virkelig at sige, det er ikke fordi Finland er et dårligt hold, det er bare sindssygt svært hold at spille mod Finland, når de som sagt både kan kaste, altså kaste dybt og ikke mindst også kan løbe, både med det ene, både med Johan Hallgren som det ene mål og Oliver Lundberg som den running back. Gun formation spread. Jeg gør Johan her.
løbeformation igen. Løber. Oliver på ydersiden. Der. Og kort. Ja. 3-1. Det plejer ikke at ligne. Oliver Lundberg, han plejer at konvertere den der til et nyt sæt. Af 4 downs. Lad os se her. Kører pistol formations, det vil sige, de trukker deres 91. Oliver Linder ind som en lead back her. Højt snap. Den bliver reddet sidste øjeblik. Johan, hvad kan du? Tryl, som du plejer. Men desværre, nummer 40 fra Finland for at lukke spillet ned. Oscar Tojala. Oscar Tojala for lukke spillet, så det ender med en 4, et loss og 4 down, så det er en 4 og 4, 3, ja. Spændende at se, hvad svenskerne gør nu her. Johan er stadig på banen, så det ligner, det går på den. De er ikke bange for finnerne, de får den her. Vi så ellers i går, at de prøvede ellers at skyde den afsted med i tirsdag, undskyld. Ja, Rasmus Falk godt kan sparke den ind for den her distance, men det er de ikke tilfredse med. De vil have 6. Kører pistols formation. Lead block. Her. Lundberg får den. Løber på ydersiden. First down. Der er mere inden. Money. Touchdown. Endnu en gang. Oliver Lundbergs andet touchdown i dag. Nej, det er det ikke. Det er det første. Første touchdown i dag. Det var hans makker, Oscar Andersson, der lavede det første. Så 33-0 til svenskerne. Der. No good. Nej, good. PAT good. 34-0 her. Vi tager lige touchdown her endnu en gang. Prøv at se den bagerste mand her, Oliver Lundberg, der får den der. Løber på ydersiden. Her. Sindssygt godt blok af nummer 91, der lige får sat D-backen på røven. Undskyld mit franske, men sådan den på numsen. Og får den løbet ind. Der får kickeren bolden. Det er vi lige at vente på. Rasmus Frick sparker modvind endnu en gang. Men det plejer ikke at være nogen hindring for ham. Han skal nok sparke den i endzone. Det respekterer tønderne også fra Finland, som har stillet sig ned på henholdsvis 2 og 5 linjen til modtagelse af bolden. Spændende. Svenskerne snyder finnerne ikke. Igen med et onside kick. Nej. Og den blev sparket helt ned på 3-linjen. Og løber derfra. Jeg ser, hvad Sverige kan nu. Og Sverige får hævet fat i returneren. Den ned på 5-linjen. Nej, 20-linjen er det. Svenskerne har et eliminant special teams. Det er der ikke noget at sige til. Nej, hvor er de dygtige. Og her Finland i pistol formation. Søs White. Der bliver til ny running back nummer 11, der kommer ind her i anden halvleg. Der er ikke lige noget på ham her, umiddelbart. Hey. Jeg får en ny running back ind her. Får cirka 7 yards på første spil. Godt spil, min ven. Vi har trips left side, samme running back i den her. Der, dumper den ind. Farlig.
Hvis nummer 51 for Sverige, Valder Lundstrøm lige havde kigget op bare lige et halvt sekund før, så havde det måske en interception. Dagens første. Kunne have varmet godt. Linebackerne har været relativt neutrale i kampen her for Sverige. Jeg har nummer 11 inde. Det er Henry Karsain, tror jeg, det udtales. Henry får bolden igen her, løber på ydersiden. Og kæmper sig til minus yards. 1-2 yards ned, umiddelbart. Tackle for loss. Vi har en 4 down og 4. Svenskerne går klar til return. Her Finland punter. Ball away. Lad os se her. Godt punt. Simon op. Ydersiden. Godt lukket ned. Nummer 81 fra Finland. Den gode Elias Reipiro, der får lukket squeeze spillet ned. Så nummer 81 fra Sverige. Oliver Langlais, tror jeg skulle tælles, for løbet på udsiden og flød med. Svenskerne starter her med udgangsposition på 40-yard-linjen med en første 10. Vi har en ny quarterback igen, Carl Østmann. Deres anden valg her, så får Johan Hallgren lige en pause her. Lad os se, hvad Carl han kan. Der giver den. Selvfølgelig gør du det. Op igennem midten. Eliminent spil. 20 yards på det spil der. 21 yards har han fået på det spil der. Det burde ikke lade sig gøre, når man har alle mand op i boksen. Nej, man kan trække tilbage. Jeg tror, det er kast. Løber. Respekterer hans kastarm. Men resulterer i, at der er helt åben op igennem midten. Carl Østmann her. Faker. Runner. Pass. Farligt spil. Nummer 24 for Finland. Jaakko Jokini var lige at lave en interception der. Og han kom til at batte den op, så det var lige før, at den blev grebet. Alligevel får den her langsom gengivelse her. Carl Østmann går tilbage, kaster den på bagfoden, kaster den ind her. Læst. Ærgerligt. Nummer 2. Den gode Theodor var ellers lige ved at gribe den her i battet. Her. Allerede Oliver Lundberg har fået bolden igen, så ved man godt, hvad det er, den er slået. Den hedder touchdown og klok, tror vi. Det gør den ikke, nej. Den hedder en... Han er lige på etteren. Oliver Lundberg først kommer i fart. Prøv lige at se, om vi kan nå den her. Hold øje med running backen, Oliver Lundberg, der står inde i sin running... Eller quarterback, der får han bolden løbet på ydersiden. Bounce den først ind, og så ud. Cutter ud der. Løbet afsted. Fart i stængerne. Nummer 24. Jaakko Jokinen når i sidste øjeblik at få lukket den her. Så skal han have den. Vi har touchdown her. Anden halvleg. To hurtige touchdown af Oliver Lundberg. 40-0 til Sverige. Finderne virker til, at de har mistet modet lidt. Lad os se her, om PAT er godt. Så den her gang, så bruger de Rasmus Frick på deres, svenskerne på deres PAT. Lad os se, om Rasmus Frick også kan få den ind gennem stængerne, eller han kun har power i benet. Ej, hvor er han misser! Han rammer slet ikke, altså han rammer helt skævt. Får lige touchdown igen her. Et rigtigt power touchdown. Ligner et powerplay, vi kan midten her. Pistol formation der. Op. Halfback dive. Boom. Godt spiller deal af O-line der fra Sveriges side. I det, der er hold, der er foran med mere end 34 point, så bliver det der running clock aktiveret. Det vil sige, uret kører hele tiden. Så
nu kommer det til at gå rigtig stærkt, medmindre at finnerne går op og får udlignet. Lad os se en gang her, hvad der sker. Endnu en gang et sindssygt godt spark. Lad os se her, hvad den bliver returnet til. Bouncer på ydersiden, op igen med den, og der er lukket. 23-linjen blev udgangsposition fra Finland. Det bliver spændende at se, om de kan komme ud med noget, som overrasker svenskerne. Umiddelbart har vi set, at kast til nummer 87, det er en go-to til den gode... Santu Vakumi Makki, tror jeg, det skulle udtales. Men svenskerne har også vist, at han er rigtig god DB package. Og man kan se, modsat finnerne, så er svenskerne her respekterer også dybe kasser. Vi kan se safetyen, han er linet helt næsten 15 yard op, men trækker op nu her. De forventer et løbespil. Miskommunikation i snappet. Men de får den. Loss of down, loss of yards. Finderne rykker cirka 2-3 yards tilbage. Er det 1-2 yards her? Prøv at løje med quarterbacken. Er han ikke klar på snappet, eller hvad? Eller glider den bare ud fingrene på ham? Ja. Absolut. Og kommer gummi på fingrene, desværre. Ja, her. Trips til left side. Kører. Running spil. Den nye running back her i anden halvleg. Strapper den. Der var 34 fra Sverige. Signer op. Og scorer. Au. Det er ved at udvikle sig til et stort. En større røgfuld, end danskerne fik. Får den det her igen. Her. Så her nummer 11 for Henrik Karsten, den nye running back, kommer ind her. Igen viser svenskerne bare klasse. Han taber den simpelthen bare. Den bliver ikke engang slået. Så er nummer 34, Oscar Andersson, den running backen, som også spiller DB, for sådan skal der også have på 2 touchdowns. Lad os se her, denne gang om Rasmus Frick, han kan sparke ind over stængerne. Kigger lige her. Der var den! 47-0. Det er vigtigt at sige, at danskerne, som spillede mod svenskerne i tirsdags, de tabte jo kun i NHL-start 50-0. Det ligner op til her, at svenskerne måske kan give en lidt større mundfuld til Finland. Lad os håbe for det nordiske mesterskabs skyld, at Finland ikke lige kan byde op på noget, så Sverige også kan mærke, hvordan der bliver scoret imod, og ikke kun blive scoret af. Men det ser umiddelbart svært ud. Vi har lov at håbe. Lad os se, hvad der sker her. Frederik Rasmus Frick fra bolden. Bolden falder lige ned. Så skal lige genplaceres her. Der er lidt vind på stadion i dag. Nummer 34, Oscar Andersson, tilbyder at holde bolden, for vi skal blive ved med at kalde Rasmus Frick frem og tilbage for at kunne placere bolden på den her kick-in-tee. Så derfor så vælger han at tilbyde sin hjælp med at holde bolden for spillets skyld. Der er du ved med svaret spark. Endnu en gang i dag sparker Rasmus Frick desværre ud af banen. Og der er jo muligheden for, at han enten kan få den 35-yard-linjen, eller man kan... Eller Finland kan vælge et re-kick, det vil sige bare igen, men 5 yards længere tilbage. Lad os. Tidligere har de vist sig bare op til 18 på 35'eren. Nå, det der lige sker nu, det er, at der er end of quarter.
Det går hurtigt, når man har det sjovt, som du kan se her på Frank Rasmussen, dommeren, head referee. Nej, var lige der kommer han i billedet. Nej, det var gjort ikke engang. Som lige har vist tegnet for, at der er end of quarter, det vil sige, at første halvdel af anden halvleg er færdig, og nu begynder vi på fjerde quarter. Og vi kører jo kun her på 19 10-minutters quarters, eller quarters af 10-minutters vejhed, det er det samme. Begge hold er stadig fuldt time-out-plade. Lad os se her, hvad finderne har tænkt sig for at kunne hamle op med den stærke svenske mur. Spread formation pistol. Kører hele parken ud på siden, eller spreder receiverne så meget som muligt for at sprede ud i det svenske defense. Pistol formation. Vi har den gamle running back ind igen. Nummer 30, Nico Barrow ind. Lad os se her engang, hvad der sker. Nico Barrow har været relativt neutral i anden quarter. Det kan være derfor, man prøver på kræfter af med Henry Kashin. Han har vist sig at være god fra starten af, men han har virkelig vist sig at have det svært mod den svenske D-line. Ført an af Thomas Collins. Og ikke mindst også nummer 96, Malcolm Johansson, som virkelig har lukket ned på venstre siden. Det er eliminant D-line-spiller. Endnu en gang kommer D-line ind og får lavet spillet. Denne gang nummer 94, Adam Klasson. Får den lige her igen. Vi vil kigge i toppen af spillet. Det er enten der slår på ydersiden her. Får taklingen. Godt spil af Adam Klasson. 3-13, så svært for svenskerne. Det er måske ikke lige på det her tidspunkt, man skal line op i pistol formation, når running backen har ekstra langt for at få den første down. Kører den igen. Tro mod konceptet. Domper nu til running backen igen. Der er ikke noget at gøre. Linebackerne viser også, at de kan. Nummer 51, Valter Lundstrøm, får tackling her. Så var 3 yards på den her. Hvad har vi efterhånden? En 4-16? Nej. Det ligner det finske hold. Jeg vil smelte helt fuldstændig sammen. En ting er helt sikkert. Rigtig, rigtig godt defense-spil. Som ryster. Ligner det, ryster det finske hold åbenbart. Og så er vi at komme op igen. Igen er nummer 30 for Finland, Nico Barrow, der vælger at sparke her. Den pontet her. Sparket kort. Der ligger et flag hernede, åbenbart. Lad os se engang, hvad det var. Det kan være, hvor det var unnecessary roughness, eller noget lignende. Udenbart er der takedown. Lad os lige se engang, hvad der... umpiren og sidejapsen står lige og udveksler ord her. Der kommer Frank Rasmussen, riffen for i dag, hen lige og blander sig. Nu lad os se, hvad der sker. Jeg blev lige forstyrret umiddelbart, så jeg desværre så lige straffet. Hvad blev der målt? Unsportsmanlike and conduct på nummer 51. Sim. Unnecessary roughness. Men nummer 51 for Sverige. Altså, det resulterer i, at den svenske udgangsposition bliver rykket 15 yards yderligere tilbage. Så i stedet for svenskerne startede op på 30'eren, så kommer man til at starte ned på 15'eren. Men det plejer ikke at... og holde svenskerne tilbage, fordi vi har den gode Johan Hallengren tilbage som quarterback. Og ikke mindst også en Oliver Lundberg, en Swedish special. Meget utraditionelt at have trips i den korte side her. Man kan se, at der står 3 receiver i den meget, meget smalle side. Det er meget utraditionelt, men åbenbart noget, man gør i Sverige. Men normalt vil man jo nok bruge
så mange receiver over den brede side, altså modsat over, hvor der kun står én receiver lige nu. Men det kan noget. Det har vist sig, at det kan noget for svenskerne. Det er dur. Lad os se her, hvad svenskerne de byder op med. Han her, Vitspil, giver den til Oliver Lundberg. Oliver Lundberg løber på ydersiden. Stærkt. Finland får lukket ned. Kun i lidt provokation. Kun 5 yards. Og det er jo fordi, vi er vant til, at når hver gang Oliver Lundberg får den, så 6 yards foran. Når han får den, så plejer den i hvert fald, og i hvert fald first down. Svenskerne her. Igen kører de trips i den korte side her. Johan beholder den selv. Kører selv op igennem midten. Og lige first down. Johan har virkelig vist sig at være rigtig af det giftige. Første af 10 her, pistol formation, four spread out her, giver den til Oliver Lundberg, selvfølgelig gør Johan det. Den her gang får Finland lukket ned. Finland får lukket ned for løbet, giver 1 yard. Vi har lige en injury timeout, der er en finne, der lige er noget sundt sig på det lækre, lækre turf her i Helmer. Håber selvfølgelig, han er okay. Vi kunne bare ikke se her, hvad der sker. Men udenbart, så han er til bevidsthed, så skal nok bare lige ømme sig lidt her, lige sikre sig, at vi ikke... I mellemtiden her viser jeg lige til touchdown, som Sverige er skåret af. Der er en del at vælge imellem. To af dem her, og det var Lundberg op igennem midten. En Sweden Classic, kan vi også kalde det. Halfback dive. Er det one-hand catch, vi får her? Er det fumble for som her, hvor det så er den anden running back, Oscar Andersen, som samler den op og laver et defensivt touchdown. Det er de to touchdowns, vi lige viste her, fordi heldigvis er nummer 70 for Finland. Han er allerede på benene igen, den gode Justi Asovara. Han er allerede på benene igen, og vi er klar til at fortsætte den her dejlige kamp i Helsingør torsdag aften. Pistol formation, Johan, og den der gang har vi så Oscar inden. Så ikke en Sweden Classic med Oliver Lundberg, men Oscar inden. Han har også vist sig at være en rigtig god spiller i dag. Både Oscar og Oliver har vist sig at lave 2 touchdown hver. Oscar der har vist sig at lave 1 touchdown på hver sin side af bolden. Der. 3 yards op igennem midten. Så svenskerne er virkelig privilegeret. Enten så har de Oliver Lundberg, og hvis han bliver træt, så sætter de bare Oscar Andersen ind. Det må være lækker for den svenske coaching staff, Sebastian Brinkfeldt. Det bliver så spændende at se på lørdag, når Finland og Danmark skal møde hinanden, om de kan ryste den her mundfuld lasser, de har mærket mod Sverige. Se her, Johan. Booker ud, løber ud. Yes, laver et sidehåndskast. Det er svært incomplete. Gik efter hans favoritmål i dag, Theodor Ørstrøm, der også scorede 2 touchdowns. Exceptionelt. Johan går ud af banen. Nej, det gør han ikke engang. Er han det? Er Johan ude? Jo, Johan kom ud lasten ud til sidst der. Punt-teamet. Første gang, vi ser det i dag fra Sverige. De sender det. Det må være lidt rustende team, der kommer ind nu. Så hvis Finland er rigtig skarpe, får de blokket den her. Det kunne være godt til kampens spænding. For lige at få lavet noget... et langt punt, der er alt for højt. Øj, hvor er de bare gode. Hvor er han god, Rasmus Frick. I sidste øjeblik får han sparket den i bedste soccerstil. Med sit dårlige, eller med sit gode ben afsted. Selvom Finland er helt oppe i hovedet på ham. Bravur, Rasmus. Hvor er du en dygtig kicker, skråstrej punter. Får den lige her igen. Et snap, der er alt for højt. Rasmus skal ikke få fat i den. Løber tilbage. Nummer 32 for Finland kommer i sidste øjeblik, for han sparket. Hvor
er det ærgerligt for kampen, spændingen ikke lige bliver blokket, men hvor er du dygtig, Rasmus? Det her pistol formation, spread four out, op igennem midten og lukke ned. Jeg tror, at Finland efterhånden skal ændre strategi op igennem midten, hvor Thomas Collins, Malcolm Valje, Linus og Adam Karlsson, de står. Der er ikke noget at gøre. I kan ikke komme forbi den four man of wall. Den er simpelthen så stærk. Og vi rammer her 3 minutter kortet her nu her. Og det er som sagt, fordi der er running clock. Så går tiden exceptionelt hurtigt her. Her back og tilbage. Kaster på bagfoden. Hvor igen Oliver Oscar Andersson kommer over for blokken den her i sidste øjeblik. Så nummer 80 for Finland, Lukas Irola, ikke får grebet den der. Ellers sindssygt god bold lagt af Jerry Siloma, ligger den ellers der. Hvor man kun tror, at nummer 80 skal gribe den, men alligevel kommer 34 op fra Sverige. Oscar Andersson har battet den ned i sidste øjeblik. Og battet vil sige slået ned. 3. og 12 her. Lad os se, hvad der sker. Kaster igen ud til nummer 80. Men den bliver lidt overthrown, altså overkastet. Så nummer 80, Lukas Irola, ikke kan få nå at adjustet, altså justeret til den her bold og få grebet den. Incomplete pass. Normalt vil et incomplete pass jo resultere i, at tiden bliver stoppet, men i det her, når der er running clock, så vil det så fortsætte ud. Men nu er der så 2-minute warning, så uret bliver stoppet nu her. Så en 4-12. Ja, den vil jeg også sige, den tykke dame, hun har ved summet her. Det er, hvis rimelig afgørende er Sverige også, den her kamp her. Hvad bliver der flag for nu? Ja, højst sandsynligt forstart. Nummer 80, den gode Lukas Irola, der er altså vist at være det primære mål for offense dag. Vi går lidt for tidligt, så Orvans, eller slash kicking team, lige skal rykke 5 yards tilbage. Så 4-17 herfra. Ej, godt spark for en gang skyld. Der. Ej, hvor er det søndag, nummer 80, ikke lige får den. Simpel godt betønne, nummer 81 fra Sverige. Oliver Landglas, tror jeg skal udtales. For den returner op til cirka 50-yard-linjen. Nej, det er det ikke. 45'eren. 46'eren. 45'eren. Får vi lige se de sidste her minutter 12, hvordan det kommer til at gå. En taktisk vil normalt vil man bare tage knæ, eller få for tiden til at gå, men jeg kan godt forestille mig, at jo, det gør det. Det ligner victory formation line up i. Ja, de svenskerne skal ikke prøve mere, ikke risikere noget. Johan for gang skyld under center. Det har vi slet ikke set under den her turnering. Første gang under center. Knæ. Så kan vi skal vi bare have tiden til at rende ud her. Stille og roligt. Vi skal bare have en enkelt knæ, så vi vil være færdige. Ja. 11, 10, 9, 8, 7, der, 5, 4, 3, 2, 1, end of game. 1. Ja, vi har lige informeret om tiden her. Så kører vi 8, 7, og så er kampen slut. End of game der, 47-0. Sverige vinder endnu en gang stort. Først danskerne 50-0, og så Finland 47-0. Så samlet score for turneringen 97-0. Imponerende, der er ikke blevet scoret et eneste point mod Sverige i denne turnering. Hvor er de dygtige, og der er en helt klar gang til begejstring her for det svenske team. Det svenske trænerteam førte an af
Sebastian Birkenfeldt kan virkelig være tilfreds med den indsats, det leverede her i Helsingør indtil videre. Der har som sagt ikke været det eneste point score imod. Nu liner holdene op på hver deres side for at sige tak for kampen, og der skal uddeles MVP for de respektive hver deres hold. Svenskerne får deres medaljer, fordi de har jo vundet begge. De har vundet begge deres kampe, så vil sige, de er ubesejrede. Så er først på lørdag, vi får afgøre, hvem skal have sølvmedaljerne, og hvem skal have bronzemedaljerne med hjem. Ja, der er finnerne går lige ud og siger tak for kampen på vejene via deres captains. Og så plejer svenskerne også lige at træde frem med en af deres kaptajner og sige tak for kampen. De er ikke lige så rutineret i den her form for NF-game play, så og vi har ikke lige mikrofonen med, så jeg ved ikke, hvad der er sagt. Ja. Så derfor skal vi lige absorbere, hvad der bliver sagt, og så se. Nu skal vi tage Kåres MVP for det respektive hold, både for Sverige og ikke mindst også for Finland. Der er vist ingen tvivl om, at Theodor for nummer 2 i dag har gjort en exceptionelt stykke arbejde, også dermed bliver krediteret med en MVP-titel. Det er der slet ingen tvivl om. Han har gjort et eliminant stykke arbejde på den offensive side. 2 touchdowns, og ikke mindst også. Og ikke mindst også vist the way to go for Johan. Den gode quarterback nummer 1. For Finland skal vi nu også udnævne MVP. Det er der altså ingen tvivl om, hvem det kan blive. Det bliver Nico Barrow, nummer 30. For the Finnish MVP, running back out of this Vasa Royals, number 30, Nico Barrow. Nico Barrow får her overdelt MVP. Det er der altså ingen tvivl om. Han har vildtvis været et rigtig, rigtig godt våben på Finland. Det satte også svenskerne lidt på overarbejde i første kvarter. Men mere var det heller ikke, så rigtig lukket hullet ned og adjustet til hans bevægelser. Så men han viste, at han kunne åbne den svenske mur som den eneste running back i den turnering indtil videre. Så det er exceptionelt. Nu skal der det, at der kunne være medaljeseremoni til svenskerne, det de får guldmedaljer. De er færdige med det her championships mesterskab i Helsingør. De har både spillet tirsdag, og de har spillet i dag torsdag. Så de får deres guldmedaljer udleveret her af pokalen. Det er det, vi lige ser billeder af her. Ført andet er Johan Hallengren. Og husk på lørdag, der spiller Danmark og Finland. Det er kamp om 2. og 3. plads. Og hvis du er i Helsingør-området, eller er mulig for at komme til Helsingør, så gør det. Det er kl. 12.30. Og hvis du har det, og vil gerne blive hjem, så sender vi her på kanalen også allerede fra 12.15. Sender vi i gang her. Og det vil også være undertegnet og producer-teamet, der producerer endnu en gang. Og vi håber selvfølgelig at se så mange her på stadion, og vi håber selvfølgelig at se så mange på streaming som muligt. Vi vil have, det hele, og her står lige de svenske drenge på serien. Det er for andet O-line nummer 60, Ludvig Hartlund. Han er virkelig vist som en rigtig god spiller. Og nummer 63, også Alex Nyqvist O-line. Virkelig, virkelig dygtig, virkelig fortjent. Og ikke mindst der er Stiline også her, for andet nummer 96. Malcolm Johansson. Det bliver spændende at se, om de har forberedt en victory dance her. Det kunne være fedt at se, det tror jeg, de har. Jeg kunne godt forestille mig, at det ikke er første gang, de har vundet noget af de drenge, for de har virkelig, virkelig spillet godt. Det er der ingen tvivl om, det viser scoren jo også. De har ikke fået scoret et eneste touchdown imod dem. Og de har vundet henholdsvis 50 og 47-0. Så man kunne nok forestille sig, at det ikke er første gang, de har prøvet at løfte trofæ før. Så det bliver spændende at se, om der er noget sjuk. Noget dance show, vi skal se. Se her. Trænerteamet ført an af Sebastian Brinkenfeldt kan virkelig klappe sig selv på skulderen og sige, at det her det var eliminant. Og alle kaptajner kommer frem her. Ja! Yeah! Velfortjent. Gode billeder her. Jeg kan godt forestille sig, hvis man bor på samme hotel som dem, at det nok ikke bliver klokken 12, de går i seng. Så held og lykke til dem, der bor derude. Jeg vil nok anbefale at tage nogle høreværn på, for jeg tror, der bliver festet hele natten. Kunne man godt forestille sig. Det er dejligt at se. Velfortjent, det er der ikke andet at sige for. De har virkelig vist særklasse uden lige.
Skal jeg lige tage et billede her fra pressen. Skal også have noget ind til sponsorerne. Vi vil lukke af lige så stille her og sige mange tak, fordi du så med. Husk igen, og på lørdag, der viser vi Danmark mod Finland kl. 12.30, og vi er allerede klar her fra 12.15, hvor vi lige vil guide jer igennem både Cointos og ikke mindst også indløb på banen. Herfra DAF TV siger vi tak, fordi du så med, og på gensyn.